Den ene skulle vist hedde Bumsen, og jeg kan se, at den anden er ham den lange. Men jeg ved ikke, om de skulle bytte navn. Det kunne godt være. Muligvis. Så DJ Vito, hvis du fyrer op på ham den lange, siger jeg mange tak. Yo, giv den op for ham, han er en led fluffer. Jeg hedder ham den lange, og hans mor ved hvorfor. Yo, fuck det, hvad så der skid? Jeg hedder ham den lange på grund af det, jeg har hernede. Yo, du står der og flasser bling bling. Hvad har han dernede? Der har han ingenting. Yo, han claimer, han har en stor pik og hammerklunker. Dernede, der har han bare en kuglepind og to kammerjunker. Yo, fuck det, jeg kørte den hårde stil. Giv den op for dig, for hey, han er for lille. Yo, fuck det, man, din stil, du ved, jeg brækker dig. Vi er ikke gået i gang endnu, men jeg ved, du allerede trækker dig. Yo, fuck det, din stil er forældt. Hvad sker der for den her arme ting, er du i spjæl? Yo, fuck det, jeg har punchlines, der rammer dig. Er du allerede i spjæl som 20 år? Jeg ved, din mamma skammer sig. Yo, fuck det, det er sådan, det går. Det har haft lange spiller, og det er sådan, jeg ligger. Yo, fuck det, man, jeg giver dig flad bøs. Giv den op, hvis I var nede med det gadekryds. Yo, publikum, de larmede. Og det er klart, du stod der og blev forbarmet. Yo, Vi siger tak til ham den lange. Giv den op for ham den lange. Hvis ham den lange, han nu giver mikrofonen op til ham der Bumsen, så skal Bumsen have en chance for at svare igen. Og det får han nu. Ja. Okay, for fanden, jeg er ikke stået på en scene før. Men det er ikke ens betydende med, at jeg ikke tør. Og bag lammen lange, det kan jeg sagtens klare. Nu kan jeg ej, han kan kysse min fucking barer. Men jeg kan heller ikke rime. Men der for kommer ordet ud af min mund i stime. Fuck det, jeg har ikke rimet i 4 år. Og det er ikke fordi, jeg nogensinde har fået noget af fucking gummiform. Ligesom han har. Fordi at han tager det hele i munden. Fuck det, du har vundet. Yeah, og vi siger jo, tak til Bumsen. Det var første runde. Yeah. Men så let slipper de ikke, eller det gør I ikke, eller et eller andet. Men lad os sige anden runde. Går til ham den lange. Nu. Yo, det gør han, I har aldrig set ham så jiggy før. Giv den op for ham, for der er mange derude, der ikke tør. Yo, fuck det, man, han mestrer ikke flowet. Men han er en fin fyr, jo, jeg mødte ham i toget. Yo, fuck det, det skulle gøre gavn. Og ham der Jørgen, han var egentlig på vej til København. Men så sagde jeg, hvad så Jørgen? Skal vi tage til fucking Svendborg og score en masse børn? Yo, fuck det, og fuck ham og hans fedtefil. Så sagde han, ja klart, for jeg er pædofil. Yo, fuck det, jeg er nede med børn. Og det er ikke det, jeg synes er det fede ved Jørgen. Yo, Jørgen han står bare der og smiler. Giv den op for ham og giv den op for hans griner. Yo, fuck det man, Jørgen han er den bedste man. Giv den op for Jørgen, fordi han er den næste man. Yo, fuck det, jeg vil fuldstændig gå on the spike. Giv den mat op for Jørgen, on the mic. Yo, fuck det, du er det værste skrev. Jeg er så meget givet ved Jørgen, jeg burde sende ham en kærestebrev. Yo, tak til ham, Jørgen. Bumsen eller Jørgen? Nu er jeg snart i tvivl om, hvad du hedder. Ham den lange. Du vælger selv. Skal jeg have et kunstnernavn, ikke? Ja, men hey, kært barn har mange navne, og sådan er det jo. Kær er du. Stor er du også. Så skal vi komme i gang med anden runde. Bumsen! Giv den op! Come on! Okay, det er også rigtigt. Jeg ramte min helt forkert, det er vigtigt. Go! Okay, jeg sad i toget der på vej til KBH. Da pludselig er de gadekryds, det stod på. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Men nu er jeg i Svendborg, og min hjern den er tom. Fuck det, mand. Jeg står og battler ham langt, det er ingen, der kan. Nu ved jeg, at han vinder. Fordi at jeg lige om lidt forsvinder ned fra scenen her. Og det er jo... Fuck det, mand. Jeg kan ikke skjule. Svendborg! Jo, alle sammen lav noget larm for Jørgen. Han gjorde det godt, så lad os øfte vores arm for Jørgen. Yeah. Jo, giv den op for Jørgen, helt sikkert. Vær sikker. Seriøst, mand. Gør det for at vise noget initiativ, så, ikke? Det er der mange andre, der burde gøre os. Lad os bare for sjov. Jeg ved, der er mange andre, der er bedre end mig. Skal Jørgen vinde? Eller skal ham den lange vinde?
Hey, jeg er faktisk lidt i tvivl her. Skal Jørgen vinde? Eller skal ham den lange vinde? Det er fandme tricky det her. Jeg ved sgu ikke, om vi skal ud i en tredje runde. Skal vi ud i en tredje runde? Hey! Vi går ud i en tredje runde! Starter Jørgen? Helt sikkert. Step til scenen. Jørgen på tredje runde. 1, 2, 3. Jørgen, break it down. Jørgen. Tredje runde, fuck det nødvendigt. Der er ingen skid, som I vil have forventet. Jeg kan ingenting, han kan det hele. Men jeg vil gerne stå her og dele scenen med ham, fordi han er den lang. Derfor... What the fuck, nu var jeg så godt i gang. Jeg ved ikke længere, hvad jeg skal sige. Kom nu bare, han går på ham lidt, så skal I skrige. Fordi det er en kamp, vi skal vinde. Jeg kan jo ikke stå heroppe, jeg bliver nødt til at svinde ned blandt jer. Fordi at det er der, at det er bedst mig klær. Vi siger tak til Jørgen. Jo tak. Mange tak, Jørgen. Okay. Og vil ham den lange rive det hele rundt. Yo. I skabet eller ud af det. Ham den lange. Yo. Du går nu. Yo. Yo, lad mig lige sige ja. Der er ingen alkoholbevilling, men jeg har stadig fri bar. Yo, fuck det man, du er den platte klovn. Og jeg ved, du kom herover i den motherfucking lettevogn. Yo, fuck det man, du klam din klovn. Hvad visker du til mig? Nej, jeg vil ikke dyrke sex med dig, din søster i en campingvogn. Yo, du er all crazy. Hvad siger du? Nej, Jørgen, jeg vil ikke føde din baby. Yo, fuck det, alle ved, at det spiller. Han er så meget min bitch, at han er på p-piller. Yo, fuck det, jeg er upåklagelig. Jørgen sagde, jeg vil gerne have den op bagi. Yo, det er ikke fordi, jeg vil jorde jeg. Men du kan ikke rap, du kommer kun op på scenen for at score mig. Yo, fuck det, man, yeah. Det er sådan, det går. Yo, tak, hvad så der, man niggas? Tak til ham, den lange! Og Svendborg, lad os være ærlige over for os selv. Det var god underholdning. Men jeg vil godt tage beslutningen. Jeg tror, jeg skal have den lange, han stryger videre. Og Jørgen, han går ned i baren. Og hvis den bar dernede ikke giver Jørgen gratis øl, så skal jeg nok gøre det. Giv den op for Jørgen! Giv den op for Jørgen! Kom så, Svendborg!